Hej sammen, i dag skal vi lave fodbold-challenges. Så den første, den går vi bare i gang med her. Jeg filmer sådan på mobil, så. Ups. Ups. Nej, ups. Okay, det der, det er også fails. Sorry, my friends. Ja! Ikke godt igen. Lad være. Lad være. Det er faktisk rigtig fedt. Sorry.